Hvis du har en kredit, kan du finde alt, hvad du har brug for i Ferratum kundeprofilen. Du vil her finde nyttige oplysninger, også din åbne saldo, din månedlige betaling og meget mere. Du kan også besøge din udtrækshistorik igen og opdatere dine personlige oplysninger. Når du har tilmeldt dig en kredit, kan du anmode om yderligere udtræk på et hvert tidspunkt med bare et par klik. Og hvis du har glemt dine legitimationsoplysninger, kan du nemt nulstille din PIN-kode online eller kontakte vores kundeservice for yderligere hjælp. Ansøg om en kredit nu.